Jeg gik en omvej hjem gennem vinterskoven. 20 minutter CO2-fri lysterapi. Gid jeg uden at lyve kunne skrive, at der også var rim i mit skæg, men det ville nok være at presse citronen. En eller anden, et barn velsagtens, har bygget en snemand ude på den bundfrosne sø. Det er en djævelsk udtænkt dobbeltdød. Først tør den, så drukner den. Den ultimative aflivning af snemænd.